Hej, jeg hedder Emilie, og jeg er elevpige med Hasle. Kom med indenfor, så skal jeg vise jer, hvad jeg laver til hverdag. Bygma får du også dit eget ansvarsområde. Mit er tøj. God dag. Jeg laver et selfie til en kunde. Vi parler også bare. Personlig salg. Tak for handen. Jeg styrer også Facebook-siden. På gensyn, og tak fordi I vil kigge med.